Så lad os prøve at kigge lidt på det her. Fordi noget af det, der er vigtigt i forhold til det her med at have en mental sundhed, det er jo det her med at arbejde med sin trivsel. Nu er trivsel jo sådan igen et meget fluffy begreb. Så lad os lige prøve at definere det her. I ved godt, at Danmark er verdens lykkeligste land. Problemet er, at man kan ikke måle lykke. Altså lykke, det er noget, der kommer glimtvis. Så når man skal måle, at man er verdens lykkeligste land, så er det faktisk noget andet, man måler. Man måler graden af trivsel. Fordi lykke, det kan være, at I går en tur i en skov, og så lige pludselig bliver ramt af det her lykke, og så går det over igen. Kender I det? Det er ikke sådan noget, der er vedvarende. I er I vågner i morgen og siger, ej, hvor er jeg lykkelig, indtil I vender om og ser, at han ligger der nu, så så er man lige tilbage til virkeligheden, ikke? Så på den måde der. Men trivsel, det er faktisk noget, man godt sådan, kan sådan have relativt. Faktisk også, man kan godt definere sig selv som et menneske, der trives, selvom der kan være områder i perioder, hvor man ikke trives. Det gør, at man ikke trives så meget på sit arbejde, men til gengæld så store trives man derhjemme, eller omvendt, ikke? Så på den måde, så er trivsel faktisk det, man måler, når man måler lykke, ikke? Men trivsel, det definerer man som, kan man sige, den samlede sum af de her trivselsreaktioner, vi har på forskellige og enkelte områder af vores liv, altså væsentlige områder af vores liv. Og trivselsreaktioner, det defineres også som tilfredshed. Så det man gør, når man måler lykke, det er, at man spørger faktisk, hvor tilfreds er du på en skala fra 1 til 10 i forhold til dit arbejde, partner, børn, fritid osv. Ikke? Og der scorer Danmark så rigtig, rigtig højt. Nu ligger vi så ikke lige på en førsteplads, vi var nede på en 5. plads. Vi er fornøjede med det, ikke? Så vi er rigtig, rigtig godt tilfredse med vores liv, ikke? Hvad er trivsel også? Fordi man kan sige, at trivsel det er sådan lidt en kompliceret formel her, som jeg så har lavet. Og den formel, den kan man sige, den har jeg taget ud fra den forskning, der har været på området til nu, og så også de formodninger, vi har om, at forskningen vil vise. Og det er jo sådan kan man sige, det kan jo gå flere veje. Og så også i forhold til de erfaringer, vi har gjort os gennem årene, når man har arbejdet med klienter og så videre, ikke? Nå, men hvad er tilfredshed? Tilfredshed er den forventning, vi har i forhold til det, vi oplever, som er større end en. Ikke? Så det vil sige, at hvis I får mere, end I regner med, så vil I definere jer selv som værende tilfredse. Så hvis I godt vil have en bil og får 2, så vil I stort trives. Hvis I gerne vil have en bil og får 1, så vil I også trives. Hvis I vil have en bil og ikke får en, så vil I ikke trives. Så man kan sige, at Danmark som det land i verden, hvor borgerne får mere, end de regnede med. Er det sådan det, der forklarer danskernes høje grad af lykke? Og er det sådan, at en arbejdsgiver bare skal gå ind og sige, hvad vil du have i løn? 200, hvor du får 4. Så vil medarbejderne stå og trives, ikke? Og det er ikke sådan, at vi er vant til, og det er heller ikke det, der faktisk er forklaring på, at Danmark er så glade. Det, der forklaring er, at vi faktisk er i stand til at nedtone vores forventninger, så de matcher realiteterne. Og det kan faktisk også forklare, hvorfor vi har det relativt høje stressniveau. Det kan selvfølgelig godt være en god idé at kunne nedtone som forventninger, for så bliver man da ikke skuffet, ikke? Vi kan prøve at kigge på jeres ægteskab, det er et skide godt eksempel som regel, ikke? Vi kan prøve at gå 20 år tilbage, så tænke på, hvad I egentlig godt ville have haft, og så efter 20 år, hvad jeg har lært at skulle leve med. Der kunne jeg godt forestille mig, at der var noget sammen forskel. Der er ikke noget, vi elsker jo den her støjer eller dame og så videre. Det er slet ikke det, men det er ikke lige det, vi sådan egentlig havde sådan regnet eller sådan noget. Så sådan dansker vil typisk være, hvis jeg skal have en kæreste, så kan far man nok bare gå ud og sige, jeg tager det, der vil have mig. Og det er jo til at overkomme, det kan man jo sagt. Hvor en italiensk mand jo gør helt andet, altså hans kvinde, der skal føde alle hans børn der, og kvinden skal lave mad til ham, og det skal være hans bedste ven, og så skal hun også dyrke sex hver gang han har lyst og så videre. De 4 kvinder skal så helst ikke kende hinanden. Det er jo så den forventning, han har for eksempel til det, ikke? Og det er jo så også derfor, de bor hjemme så længe, for det er lidt sværere at få skaffet op der, ikke? Og der har vi ikke, altså vi har ikke de der store problemer. Mange gange så er det bare sådan en praktisk foranstaltning. Jeg har sådan en onkel nede i Sønderjylland, og så døde konen. Og så, så ringer nabokonen og siger, at din kone er død. Du er ligesom med til at begrave. Jeg tænker, godt ord igen og sådan noget. Og så siger han, skal vi tage dig ud og spise? Jeg kommer bare over, jeg kan godt lave mad. Og så har hun ikke skrevet siden. Det er jo ikke sådan et stormende forelskelse med diarré, det der, hvor man ikke kan sove flere nætter. Det er sådan stille og roligt. Så er det bare sådan blevet sendt der, ikke? Og de er virkelig glade for den, tror jeg, at jeg har altså ikke haft det der med, hvor hjertet er ved at ryge ud af systemet. Vel? Så vi kan faktisk nedtone vores forventninger. Problemet er bare, at vi kan nedtone vores forventninger med sådan en grad, at vi ikke får imødekommet de her grundlæggende psykologiske behov, vi har. Så det, der er rigtig vigtigt for at skabe trivsel for sig selv og undgå stress og depression og udbrændthed, det er, at man faktisk skal være bevidst om, at vi har faktisk nogle grundlæggende psykologiske behov. Og hvis ikke de bliver indfriet, så er det faktisk det, der er årsag til, at vi oplever en psykisk nedslidning. Ikke? Så vi kan godt gå ind og nedtone en forventning i forhold til, om sådan er vilkårene her, og det bliver jo nødt til bare at leve med, og sådan er det osv. Men hvis det et eller andet sted er et vilkår, der på en eller anden måde ikke imødekommer de her grundlæggende behov, så går det selvfølgelig galt. Ikke?